Hvad så sammen, og velkommen til endnu en video. I dag, venner, så skal vi simpelthen åbne rewards endnu en gang. Men udover at vi skal åbne rewards, som vi har gjort 400.000 gange, og folk er egentlig fuldstændig ligeglade med det, så har jeg prøvet at spice lidt op med, at vi også skal lave den her SBC, der er kommet ud, hvor det er et icon, prime eller moment player pick. Og det er en vanvittig SBC. Jeg har gjort den klar. Jeg har ikke lavet den, sendt dem ind, men jeg har gjort den klar til det, jeg vil sætte ind. Så det synes jeg, vi skal gøre med det samme, lige snart vi har fået vores rewards her. Ej, vi gør det bare med det samme. Vi begynder at hente dem. Jeg håber i hvert fald ikke, at jeg kommer til at bruge nogle spillere to gange. Vi starter med at sætte den ind. Det her hold sender vi ind igen. Fint, vi sender det afsted. Ikke nogen spillere, jeg skal bruge. Casey, desværre, den er sendt afsted. Så der er en her. Og ser heller ikke ud til, at det er nogen, jeg har sendt. Den fylder også. Den er den afsted. Uha. Jeg havde faktisk helt alt regnet med, at det ville være meget højere value, man skulle komme af med. Så sådan en SBC her, det føler mig altså, fordi jeg tænkte, nej, der er en, vi har brugt. Okay, vi sender lige den anden ind så. Den her først. Jeg håber ikke, der er nogen, vi har brugt her heller. Det er det ikke. Vi sender den ind, og så kan vi frit bruge til den anden i hvert fald, kan man sige. Så mangler vi kun den her. Jeg håber ikke, der er flere, jeg kommer til at sende væk. Ej, jeg kommer til at sende mere væk. Vi prøver, det skal vi nok gøre et 84 rated mål, mand. Det bliver nok 85, så. Prøver ikke 82 højt nok. Det var det. Okay. Vi sender den her ind. Den sender vi ind. Så ja, vi håber ikke, vi får den her moment i hvert fald. Igen, som bedste. Det var en, vi fik i en random pack fra EA. Lige pludselig fik vi simpelthen en moment Viri her. Vi kan selvfølgelig ikke sælge ham. Så han kommer altså også ind bare som foder her. Fra min far i SBC'en, og så en, vi har grindet efter. Så decent. Det er decent nok at sende sådan noget derind. Det er bare godt. Vi har grindet for det, vi kan lave alle de her til jer. Så den er der. Den er der, mine damer og herrer. Jeg bliver nok nødt til at åbne den med det samme jo nu. Det er jo dumt. Det er jo dumt. Jamen, det gør vi så. Vi starter simpelthen med det bedste videoen. Eller gør vi? Starter lige med player picks. Ah, så blev vi lige snydt. Det er også noget af det bedste video. Det vil jeg da gerne. Vi fortsætter. Vi har fået noget. Jeg grindede lige i går. Det gjorde jeg da. Lige for at få rank 1, fordi jeg har ikke spillet alle VL kampe. Jeg har spillet nok til elite, men jeg havde ikke spillet alle VL kampe, så jeg kunne lige spille nogle rivals kampe, og så kunne jeg lige hoppe op på rank 1. Så det tager vi da. 225 kr pakker. Ja ja, vi skal nok være med i VL igen. Og food champs. Ja, vi stoppede på 23-4, tror jeg det var. Mødte to top tier pros. Puha. I to tætte kampe, jeg spillede faktisk virkelig godt mod dem, men vi tabte desværre. Jeg havde sindssygt hold, og de spillede sgu også godt, det kan man ikke tage fra dem. Så tager vi til to klovner. Det var sgu bare mig, der var en større klovn i kampe. Det sker jo. Nå, okay, vi starter lige med de tre player picks her, og så går vi til Icon. Fordi vi kan ikke rigtig gøre så meget indenfor lige nu. Kom så, EA. Hvem tager vi her? Hvem er det, vi tager? Mason Mount! Som en Chelsea-mand, så er det da 100% Mason Mount, vi tager. Tænker nok, Vasquez var nok lidt bedre, men vi tager Mason Mount. Kom så, hvem tager vi her? Kom nu bare lige, Bruno Fernandes! Ja, okay. Fofana har vi lige sendt ind i hvert fald. Men jeg tænker, vi tager bare for rating. Der er i hvert fald ikke nogen af dem, jeg kan bruge. Det er eddermame længe. Det var ligesom sidste uge, der var det godt nok også at ringe player picks. Kom nu! Carrasco! Vi tager Carrasco så. Ederson har vi. Kunne vi måske have sendt ind. Det er så dumt, fordi vi skulle 100%. Jeg havde en blå Ederson og en rød. Og så brugte jeg den blå i en SPC, men jeg skulle 100% have brugt den rød, fordi den kunne jeg have fået igen her, som I kan se. Nå, så er det nu. Kom nu, EA, please bare med noget godt. Bare for hygges skyld. Bare for sjov. EA, nu skal I holde. Sørg for, at jeg skal blive ved med at spille her, ikke? Lige meget hvad i Icon Forbes, så grinder jeg. Desværre har jeg valgt alt, hvad jeg kan, for os at lave den der Moment 92 rated plus angriber player pick SPC. Ja. Det, den koster i hvert fald 15 icon swaps at lave. Den laver jeg også, men den tager noget tid at lave, for man skal spille sådan noget 20 rivals kampe og vinde 15 VL kampe og sådan noget, alt muligt gøjl. Men det kan jeg så, ja, i teorien tidligst i morgen få den, hvis jeg grinder hele dagen i dag. Så det tænker jeg måske at gøre, så hop ind på Twitch og følge med. Men nu håber vi at se, at vi får noget decent i den her. Bare et eller andet decent. Kom så, den er trykket, hvad sker der? Er det seriøst, EA? Så giver I mig to af den samme. Der er nok ikke nogen tvivl, hvem vi vælger. Men Crespo er vist ikke mere end SBC'en koster. Ham ville vi så ikke kunne få i den der anden SBC, jeg laver. Eller Icon Swap, jeg laver. Fordi han jo ikke. Ej, det er han godt nok ikke. Han koster kun 200 gå. Så et L, må man sige. Jeg kunne have købt nummer 200 gå. Og jeg har lavet SBC'en for næsten 700 gå. Så GG, men det er jo sådan, det er. Vi håber på, at vi så, når vi får lavet den icon swap der, så rammer Big Skies. Det hedder, ja, vi laver Big Skies med at få en bedre end Crespo, fordi han der er minimum sikret 92. Nå, vi går videre, så må vi se, om vi kan få noget decent i de andre packs her. Jeg har alligevel 10 pakker. Hold da fast. Okay, vi tager bare den her. Jeg ved ikke lige, det er nok ikke en så god pakke. Jeg ved godt, at mit hår ser helt skørt ud, men jeg skal i bad lige efter den her. Det kan jeg mærke. Lige stået op. Og det er ikke engang. Det er et board. Det var da et board, okay.
Hvad er det ellers i den her? Det er, det er en Sabitzer. Det er det simpelthen. Vi har lige fået ham i 92, og nu får vi ham simpelthen i 83. Og der hælder jeg altså mere til den vi havde før. Hvad siger vi så? Der er i hvert fald nogle packs her. Den her ser ikke så god ud, så den tager vi. Der er noget sølvgøjle i, eller sådan noget fis. Men de andre packs ser da decent ud. Det må man sige, en blå. Det er selvfølgelig ikke walker eller noget, så det kan ikke være ret højt rated. Engelsk. Centerback. Stones. Go Maguire. 82. Harry Maguire. Hvor langt tror I derude af England, de kan gå? Tror I, de kan vinde det hele? Det tror jeg godt nok ikke. Jeg tror ikke på det. Det tror jeg simpelthen ikke. Men det kan være. Nu går vi videre og vælger en blandet pakke igen her. Vi skal lige åbne de der skraldepacks. Skraldepack. Ja, det var en skraldepack. Jeg havde kaldt. Væk. Okay, så er der én skraldepack tilbage. Det er den her. Vi skipper den. EA, de ved, man snyder, hvis man skider. Ja, okay. Okay, det gjorde det ikke. Jeg fik et board. Wait, but that is you. We take it. Så går vi videre her. Megapakke. Ja, megapakke. Vi fyrer en megapakke, så er der 250 pakker og en 100 pakke. Og så er selvfølgelig den der elite pakke, som, ja, okay. Hvad var det for noget gøjl, det der? Det var godt nok gøjl. Og så får vi en player pick. Jamen, en helt op til en helt 80 rated. Vi havde alle på nærdes. Gede. Ja, det gemmer vi da bare. Den var ikke verdens bedste pakke, det må man da gerne indrømme. En mega pakke mere. Kom nu en mega pakke. Lige vis. Vi skal have en walkout. Vi skal gerne have en grøn. Ja, det får vi i hvert fald ikke her. Det vil da sags ud med at sådan at sige. Hvad foregår der i af? Hvorfor er det også blevet så... Var det Davis? Hvorfor er det blevet så brunt og kedeligt og alt muligt øjeblik? Guendouzi altså. Come on, EA. Kom nu lige, please. Så siger vi lige 1, 2, 3. Og så åbner vi lige en grøn, forhåbentlig. Som var så god. Det er ikke engang walkout. Der står der. Hvad foregår der? Og hvorfor igen er det blevet brunt over det hele? Kai Walker. Det er det ikke engang. Det er Trippier. Hvad foregår der? Vi er 83 rated. Ej, mand. Vi tjener jo ikke nogen skies til det der. Det var det, vi kunne tjene. Det var det, vores chance for at få endnu en icon. Gid. Jamen altså, det er jo helt skørt. Væk med jer. Hvis I er i tvivl, så vil jeg gerne have dem væk. 125 kubakke. En lille nose. Nosepack. Kom nu med den næse her. Den kan bare noget. Den kan nemlig noget. Den kan walkout. Den kan ikke en grøn dog. Ja, så kan den ikke engang være 100k. Ja, det er en mané, det er det ikke. Det er en gullibali. Ja, vi kan ikke sælge ham. Vi kan bruge ham som foder, men vi kan ikke sælge ham. Altid noget, vi ikke får ind, vi har i forvejen, kan man sige. Vi får også Varan. Okay. Hold da op, så har vi da et godt starterhold. Så sidste 125 pakke. Kom nu, R9 moment. Kom op nu. Det har bare det, så ved I det. Det er jo ikke engang troll. Det er bare troll, så. De der kort der i EA, hvordan kan I seriøst have dem for? Gulashi. Isko. Decent nok. Han stod sgu en god kamp. Eller generelt har han stået godt til EM, det må man sige. Så den sidste pakke her. Tre igen for de her topligaer. Sidste gang, hvad var det, vi fik der? Det kan jeg ikke engang huske. Det var i hvert fald ikke sindssygt. Det var det på ingen måde. Jeg tror, det var Carrasco eller sådan noget. Vi giver det et skud. Kom nu, please, bare noget godt. Det kunne være fedt. Øj, der var den sådan et sted. Hey. Hvem er det? Fortæl mig, hvem der er. Det er jo... Portugal! Ruben Dias! Nej, I må ikke lave en Portugal på mig, så giv mig Ruben Dias, jo. Ikke så godt. Højeste 94 i hvert fald, så... Ej, det var ret nederen, fordi jeg vil rigtig gerne have Bruno Fernandes på mit hold. Så det har været perfekt at pakke ham. Giver mig lige en Portugal. Selvfølgelig håber man altid på Ronaldo, når det er ham, der kommer frem. Heller ikke det. Så er det bare en 94. Og ikke nogen af dem i hvert fald. Og jeg ved ikke engang, hvad der kan være godt under. Davis! Davis simpelthen, og Gündogan. Gündogan går ikke for en fløjende fis. Ruben Dias tror jeg heller ikke går for en fløjende fis. Går han for 200k alligevel? Kan man komme op og snige den for solgt til en 200? Ah, det kan man nok ikke. Davis alligevel, den er decent. Decent Davis. Den kalder vi ham. Hvis jeg nu rigtig går i tænkeboks her, og lige kigger på det hele og på min klub og sådan noget, så kan det måske godt være, at vi kan få solgt ud, og så måske få en Bruno Fernandes. Det ved jeg ikke helt. I hvert fald, decent nok. Det var langt bedre end sidste gang i hvert fald. Det må man sige. Hold da helt op. Som I kan se, det her smukik noget, det er skørt. Vi får Henderson. Vi åbnede en i går for første gang, der kunne vi tjene, der fik vi både Morata i Path to Glory, Lewandowski, Handanovic og Gulashi, tror jeg også, det var i samme pakke. Så der tjente jeg i hvert fald over 100k, så den købte jeg. Men ellers så har jeg ikke været i nærheden af at tjene over 100k på nogle af dem. Nå, i hvert fald venner, tusind mange tak fordi I sætter med. Som sagt, så skal vi grind i dag. Vi skal have grindet de der icon swaps, så vi kan få et endnu bedre icon player pick, end den vi lige fik. Altså to gange Crespo. Hvad er det for noget, I? Come on for søren. I hvert fald, tusind mange tak fordi I sætter med. Som sagt, husk selvfølgelig at smide videoen en like, hvis I godt kan lide den video. Gerne se flere videoer i fremtiden. Og hvis I gerne vil se mere til mig selvfølgelig, så husk selvfølgelig også at subscribe til min kanal. Og skriv ned i kommentaren, hvis I stadig har spillet VL eller noget af den stil.
så skal fortæl mig ned i kommentaren, hvad har I pakket? Var det bedre end mit, eller var det dårligere end mit? Og ja, skriv hvad I synes om videoen, det betyder sindssygt meget. Alle de kommentarer, der har været på de seneste videoer, det varmer rigtig, rigtig meget, og jeg prøver også at like og kommentere så mange af de kommentarer, jeg overhovedet kan. I hvert fald, tusind mange tak, fordi I er med, som sagt, så tror jeg, I har mere for en gang, og så ses vi ellers ved. God kanden.